Lad det være det sidste, der blev sagt. Vi har været vidt omkring her. Vi har været konkrete. Vi har været oppe og flyve. Men der er i hvert fald en masse at tage med videre. Tusind tak til Martin, Dorte, Michael, Thor og Tine og Fisken. Og tak fordi I lyttede med. Godt folkemøde. Du lytter til Radio Folkemødet med debatter og interviews fra Folkemødet på Bornholm.